Hej derude i stuerne, her Hej. fra Super Total. Og velkommen til endnu et af vores Super Total Corona isolationskarantæne afsnit special edition. Ja, kært barn har mange navne. Vi har jo kigget på lidt forskellige streamingtjenester de andre gange, og i dag der er turen simpelthen kommet til TV2 Play. Og så en lidt mindre en af slagsen, som vi kigger på til allersidst, det er en UC streamingtjeneste, der hedder Sige. Bare sige. Bare sige, simpelthen. Bare sige. Præcis. Og hvis I tænker, at det er lidt dårlig kvalitet, så er det fordi, vi sender over satellitforbindelse. Og i kontakt med hinanden med rigtig dejlig meget afstand. Så derfor så nogle gange er vi lidt ude af synk, og nogle gange bliver vi helt vildt uskarpe, og nogle gange er der en hund, der vi er aldrig uskarpe, Maria. Vi er aldrig uskarpe. Altid mega skarpe. Mega skarpe. Ja. På grund af det her. På grund af det her. Yes. Ja, og vi starter jo faktisk i filmenes verden i dag på TV2 Play. Det er nemlig det, vi gør. Ja. Og jeg vil gerne starte med at anbefale Dallas Buyers Club. Hvor at Matthew McConaughey jo spiller fuldstændig fremragende som den her homoseksuelle cowboy, der har fået AIDS. Ja, det er virkelig ikke sjovt. Men det lyder lidt sådan, hvis du skulle lave en film, der skulle vinde 20.000 Oscars, hvordan vil du så lave den? Ja, men kan vi også lige få Jared Leto ind som trans, og han skal selvfølgelig også have AIDS. Nu fik du åbnet op for det, og det er virkelig ikke sjovt, men det er jo bare absolut, ja. Hvis man var så sindssygt beregnet, så er du ret, så er det jo fucking absurd. Men det er til gengæld en pissegod film, som man virkelig godt kan anbefale. Det er måske ikke en, man bliver pissegodt humør af, som sådan, men om ikke andet, så kan man nyde, at den er super velproduceret, der bliver spillet sindssygt godt. Det er en spændende historie. Præcis, ja. Den er god, og det var jo, hvad hedder den kære Matthew McConaughey, som McConaissance, ja. Hvor han sagde, hey, jeg kan godt spille, uden at tage min trøje af. Ja. Vi savner måske det med trøjen, men det er okay. Det er klart. Han er kommet lidt igen med det, tror jeg. Så det, man kan leve med det. Ja, han ved, hvad han er god til. Ja, præcis. Og apropos mænd, der godt kan lide og godt må tage trøjerne af. Yes. Ikke? Så skal vi selvfølgelig snakke om et film med Chris Hemsworth. Altså, vi er jo kæmpe fans her på kanalen. Og selvfølgelig skal vi have en film om, og det er selvfølgelig Rush. En film, vi har nævnt flere gange, og en af mine personlige favoritter. Jeg er jo ikke specielt glad for sportsfilm, det er det simpelthen en film om, om Niki Lauda, som spilles af Daniel Brühl, som også er fuldstændig fantastisk, og hans rivalisering med den her amerikaner, og så bliver spillet af Chris Hemsworth. Og den er filmet af Anthony Dodd Mantle, som jo er Lars von Triers første fotograf, og det vil bare sige, at billedsiden på den her er virkelig, virkelig fed, med sådan nogle ekstreme, ekstreme close-ups af udstødningsrør og sved, og den er bare super fed, og selv sådan en som mig, som ikke interesserer mig en skid for motorsport, er fuldstændig fanget fra start til slut. Men det, jeg synes også, det siger så meget om en film, altså det, er sådan, det handler om to mænd, der er uvenner, og så noget med biler, altså det lyder ikke som om, at det er din yndlingsfilm umiddelbart, vel? Men fordi den er så, altså det er kun gode mennesker, der har været med til at lave den, og den er flot, og interessant, og fed, og sådan noget, så bliver det pludselig en mega fed film. Det synes jeg, det bare er så fedt. Det er det, men med de rigtige komponenter, og så lige for lige at toppen, Hans Zimmer har selvfølgelig leveret soundtracket. Det er en af de soundtrack, jeg har hørt allermest. Den skal I bare se. Det fortryder I bare overhovedet ikke. Nej. Og fik jeg sagt, at Chris Hemsworth er med? Det gjorde du. Det gjorde du, ja. En film, hvor Chris Hemsworth ikke er med. Det, det er Gamer. Men han kunne lige så godt være med. Han kunne godt. Det havde måske været bedre, hvis han havde været med. Det er Gamer med Gerard Butler. Som jeg føler er måske lidt overset. Jeg ved det ikke. Jeg synes i hvert fald, det er en god film. Jeg kan godt være, at det er sådan en, andre mennesker synes er skød. Jeg synes bare, at ideen er meget god. Fordi at Gerard spiller sådan en fyr, som er fanget inde i et virkelighedscomputerspil. Altså det er en masse fanger, altså indsatte i et fængsel, som ligesom bliver sat til, og at man kan styre dem, fjernstyre dem fra et eller andet sted, ligesom et spil, og så skal de skyde mod hinanden, og så kan man vinde. Og hans kæreste er fanget i sådan et eller andet Sims-agtig, sådan sex-agtig Sims-univers, hvor at, altså nogle klamme mænd kan, så boller man en eller anden, eller sådan noget.
Og så skal han redde hende ud og komme ud af alt det der, selvfølgelig. Og med hjælp fra den der rich kid, der sidder og styrer ham. Og jeg synes bare, ideen om det der med, at spil går fra noget helt vildt uvirkeligt, til at faktisk rent faktisk at være virkelige mennesker. Hvis man nu bare prøver at tænke over de gange, man har spillet GTA og bare kørt prostitueret over flere gange. Hvis det nu har været ægte menneske. Altså, det er bare sådan sygt at tænke på. Det er et tankeeksperiment, kan jeg godt lide. Og så er det bare sådan en gedigen actionfilm. Altså, ja. Det tankeeksperiment kan du godt lide. Det lyder sådan ret selvdestruktivt. Hvorfor er det, at jeg får fremstillet mig selv i det her program? Altså borderline sociopat. Det er hele tiden. Altså, det behøver vel ikke siges med at oplyse det. Jeg siger det bare. For fremstillet dig selv. Altså. Det er en karakter. Det er bare en karakter. Ja. Hun eksisterer slet ikke. Jeg synes, du er ligesom du plejer at være uden for kameraet. Det er også bare lige kan jeg sætte dig totalt under bussen? Eller ikke, det er nå, ved du hvad? Jeg synes, det var kedeligt at have en film uden Chris Hemsworth. Ja, jeg har noget tilbage. Mere på Hemsworth. Ja, vi skal tilbage til en anden film, der selvfølgelig har Chris Hemsworth i en af hovedrollerne. Og det er også en favorit her på kanalen. Det er Cabin in the Woods. Ja. Som jo er en virkelig, virkelig, virkelig fed mindfuck, hvad kan man sige, spoof over gyserfilm. Og Chris Hemsworth er selvfølgelig med, og så en af dem, der har skrevet manuskriptet, er Joss Whedon, som jo er sådan en nørdemaster, der har lavet Buffy og Firefly og spillet de Avengers-filmene. Den er super skarpt skrevet, og for folk, der er virkelig interesseret i gyser, inklusive også her på kanalen, så er det ligesom den her leg med, hvilke elementer fungerer i en gyserfilm. For eksempel det her med den dumme blondine, og de her karakterer, det der med at dele sig, og alle de her ting, der er meget sådan klassiske gyserfilm, og enormt dumme, men alligevel er det, vi ser en gyserfilm for, og det gør den ligesom grin med, og tager til et ekstra level, og man skal faktisk ikke vide så meget om den, fordi du skal bare med på den rejse. Og så er det bare en fed film, hvis man har set mange gyserfilm, for der er sindssygt mange referencer, hvor man kan sidde og sige, den kender jeg. Til alle de gamle klasser, Evil Dead og sådan noget, altså, de står i kø. Hellraiser, alt sådan noget der, det er mega, mega, mega fedt. Ja. Nå, men hvis vi skal snakke om nogle tv-programmer, fordi det har vi jo så ikke gjort så meget på TV2 åben af en eller anden grund, så vil jeg gerne fremhæve Date Mig Nøgen fra UK. Som jeg synes er mega superior i forhold til Date Mig Nøgen Danmark. I'm sorry. Okay. Ja. Fordi, jeg ved ikke, nu har jeg glemt, hvad hun hedder, men hende, der er vært på det engelske, er vært på sindssygt mange af sådan programmer, der handler om livsstil og krop og mad og sådan noget. Eller folks forhold til mad. Og jeg kan vildt godt lide hende, fordi hun er meget almindelig at se på, og hun er meget sådan nede på jorden og cheeky og sådan tongue in cheek og meget engelsk, britisk på den måde der. Og de er bare lidt mere, altså det er lidt ligesom Love Island er bedre på, i England. Jeg ved ikke, vi har også talt om RuPaul. Altså alt i England, og Jordy Shore var også 10 gange bedre end Jersey Shore. Der er et eller andet, der bare bliver på den ene side nede på jorden, og på den anden side sådan mere ordentligt på en eller anden måde. Altså jeg kan virkelig ikke forklare det, men det fungerer bare, og jeg føler ikke, at de bliver udstillet, dem der er med, andet end at de jo literally udstiller deres kønsdele på fjernsyn. Ja. Altså, det er sådan lidt. Jeg ved heller ikke, hvad det er med britter, men det er også, fordi det, du siger, man er ordentligt, men det er faktisk samtidig er også meget trashy og grimt. Men det er meget ægte måske. Det er mere ægte end noget amerikansk, og vi danskere er bare sådan lidt for nede på jorden til, at vores udsendelser tit bliver, altså med sådan nogle karakterprogrammer, bliver sådan rigtig interessante, fordi vi er sgu lidt, vi er lidt vanilla, ikke? Hvor i UK, der har de nogle sjove karakterer, og de er festlige. Farverige, tror jeg. Præcis. Altså deres karakter kan bare bære så meget mere, end hvor vi er heldige, vi finder en linse hver 10. år, eller sådan noget, ikke? Altså, Lizzie Kessler. Det er sådan, og de har bare, de sparker bare folk ud, som sådan, altså, bare snakker på den sjoveste måde, og bare giver 120% af sig selv, ikke? Altså, det kan sådan noget særligt. Det kan det, ja. Men faktisk er der en på TV2 Play, som virkelig har formået at kaste nogle helt fantastiske mennesker, som jo er blevet større end programmet selv. Det er selvfølgelig de sjældne danskere. Og der kender man højst sandsynligt nok Pete og Hjalte, som jo nærmest har fået deres egen spin-offs på YouTube. Det er jo den her reportage, der følger en masse danskere, som lider af sjældne sygdomme, som simpelthen er virkelig, virkelig sjældne. Og den er bare meget, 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 meget hjertevarm.
Og selvom det er jo frygteligt, at man får det godt, fordi det der bare er så fantastisk, det er jo ikke skønt, at de her mennesker er syge. Men det der er så fantastisk, det er deres livsglæde, som smitter enormt meget af. Når man sidder og surmuler hjemme i sofaen og har rigtig, rigtig ondt af sig selv. Fordi jeg ikke må gå ud og spise på restauranter og gå i biografen. Så det er bare ret sundt lige at få set sådan et program. Om at man skulle nok have det meget godt alligevel, uden at være sådan helt vildt. Man må også godt have det dårligt derhjemme på sofaen, lad mig sige sådan. Men det er nogle gange meget sundt lige at blive rusket lidt i. Og ja. En mand, der er rigtig god til at ruske en, i hvert fald i forhold til at grine, det er Tobias Dybvad. Fordi Dybvad ligger selvfølgelig også på TV2 Play. Og jeg elsker Dybvad meget, meget højt. Altså, jeg er fucking færdig at grine med eneste gang. Og det er, hvis jeg skulle lave TV igen, så vil jeg, altså jeg ved ikke, hvad jeg vil gøre for at få lov til at arbejde på det program. Altså, det må være så pissehamrende sjovt at skulle finde de klip der. Og finde på jokes til de klip. Og bare, altså, det må simpelthen være det sjoveste job nogensinde. Jamen det er jo det, jeg nu, vi har i hvert fald begge to arbejdet til i branchen, og det er ret sjovt, fordi ting, man tror, man slipper afsted med, når man står derude og siger, det er der ikke nogen, der opdager. Pis, så er det bare med i dybbad en uge efter. Og det er lidt fedt det der med som tv-folk, der går rundt og tænker, at vi bare har styr på the shit, og lige at blive kastet lidt under bussen helt officielt, det er sgu lidt sjovt. Og ja, sætte faktisk, i rolig tid, ikke? Jeg synes faktisk, det borderline public service, det han laver, fordi han uddanner jo faktisk folk, og endda når det betænker på, det bliver sendt på Zulu, han uddanner folk til at være mere kritiske tv-seere. Og når man selv har lavet tv, så ved man også godt, hvordan der nogle gange bliver snakket om seeren som værende en komplet idiot. Og der synes jeg bare, det er mega fedt at ligesom skubbe tilbage og sige, hey, nu giver jeg faktisk folk nogle briller på, som gør, at de kan se alt jeres shit. De kan se alle de krumspring, I laver, for at lade som om, at det har foregået samme dag, eller alt muligt lort, hvor man gør det for at spare penge, eller spare tid, eller fordi man er doven, ikke? Og det synes jeg er mega sejt. Og det, det synes jeg er fedt. Det er nemlig super fedt. Det er det. Og det er også fedt, at man sådan, som selv branchefolk kan sidde og grine lidt af sig selv, ikke? Præcis. Det er natholdet også kunne, men jeg synes virkelig, at Dybvad er mere sådan detaljeorienteret måske, på hvad det helt sådan tv-teknisk er, der er gået galt her, eller hvad de har prøvet på, ikke? Jo, det kan jeg virkelig godt lide. Og så skal vi faktisk over kigge på UC Streaming Test C. Og der er ikke så meget med, men vi har en, som faktisk er en af de bedste sådan, fiktionsserier i Danmark lige pt. Det er det, der hedder 29. Ja. Og nu ved jeg ikke, hvor mange sæsoner der er kommet. 29, 30 og 31? Ja, er der ikke det? Oh, det, er det, det? Der ligger flere sæsoner, og det følger selvfølgelig nogle mennesker, der er de her aldre. Og de optager en ny sæson her til sommer, vil jeg sige. Så jamen det er altså. Det er jo bare, man følger det her vennepar. Og det der er så fantastisk, er, at de har fulgt os ad i forhold til vores egne aldre. Jeg er lige blevet 31, og du, Maria, er lige blevet 30. Mm-hmm. Og de her problemstillinger, de tager op i serien, er fuldstændig spot on. Jeg har siddet i flere af de der situationer fuldstændig en til en. Fordi de er ikke sådan helt vildt karikeret. Der er selvfølgelig lige et humoristisk sådan lag, men ellers er det enormt realistisk sådan fuldendt. Og man sidder virkelig kan genkende til alle de her mennesker sådan problemstillinger. Fordi det er stadig livet, hvor folk er mange forskellige steder. Nogle med børn, nogle med ægteskab, nogle med andet barn, nogle er med en skilsmisse. Og nogle har ikke engang fået en kæreste endnu. Og det er bare et svært lejde at ligesom kunne rumme alle de typer liv, der ligesom er lige nu. Ikke? Oh, det er vores alders Harry Potter på en eller anden måde. Ikke? Ja. Altså, det. same. Nå, det der med, at man vokser op sammen med... Ja, sammen med karaktererne. Ja, ja. Det er rigtigt. Det er kun Harry Potter, der har gjort det før. Det var et eksempel, jeg lige kom med. Ja, jeg elsker virkelig den tale meget højt. Og jeg føler også, at det der ligesom er grundpromissen, det er, at hallo, vi skal alle sammen nok finde ud af det. Ja, og det er og lige meget... okay, altså. Ja. Om du nemlig er single, eller om du har to børn, eller om du lige er blevet skilt, det er fuldstændig lige meget. Du har plads til at være her, og hvad end du føler rigtigt, det skal du bare gøre. Ja. Præcis. Og græsset er ikke grønnere på den anden side, tror jeg vist også, at man kan blive enig om. Ikke? No, it's not. No. Nå, men et sted, hvor græsset virkelig ikke er grønnere på den anden side, det er i Walking Dead universet. Det er ikke grønt. Endnu mere lort, end det er i det her univers. Men der er jo nogle små paralleller, kan man sige. Fordi det er jo også en virus, der er spredt sig over hele verden, og har sat tingene noget mere i stå, end de er nu her i hvert fald. Ja. Jeg gik i stå på Walking Dead, og så kom jeg i gang igen, og jeg har lige set den nyeste sæson,
som jo ligger på sea. Og jeg er virkelig vild med den. Altså det der jo ligesom var historien med Walking Dead i starten, det var bare total overlevelse. Vi skal sørge for at få noget mad, vi skal sørge for ikke at vælte en dåse, sådan, så vi får hentet en masse zombier, sådan, så ham der, vi hele tiden har brugt tid på, skulle godt kunne lide, han nu får reddet tarmene ud af nogle zombier. Ja. Sådan der, ren overlevelse, zombier farlige, bum bum bum. Og på et tidspunkt bliver man lidt træt af det, fordi det er bare gentagelse hele tiden. De finder et nyt sted, det går i stykker, fuck mand, hvad gør vi så, ikke? Og det er det, jeg gik i stå. Men den har lavet et skifte undervejs, som jeg vil godt kan lide, som handler lidt mere om, hvem skal være overlord i det her univers. Altså det er mere sådan nogle magtkampe blandt ledere af samfund. Så det er mere sådan, altså jeg føler, det er ligesom i gamle dage, hvor det er sådan landsbysamfund, der kæmper mod hinanden om ressourcer, basically. Yeah. Og så zombierne er sekundær, fordi at i den nye sæson har det her zombie-apocalypse været der i 8 år. Så alle af dem, der er tilbage, er sindssygt gode til at kæmpe mod zombier. Så zombier er ikke sådan farlige, medmindre der er sindssygt mange af dem. Nej. Så det er bare sådan sekundært, ikke? Det handler meget mere om det her med, egentlig, hvad er et godt menneske? Altså, er man et godt menneske, hvis man slår nogen ihjel for at beskytte sit community, også selvom det ikke var nødvendigt? Altså det der med, hvor altså, de etiske grænser bliver skåret ret skarpt op. Altså, når nu man begynder at have society igen, og det er ikke bare ren overlevelse, altså hvor meget etik følger ligesom med, og hvordan er det så? Hvordan fanden altså, gør man sådan med retssystem og alle sådan andre ting, som vi bare er vant til at fungere sådan rimelig i et civiliseret samfund? Ikke? Jo, jamen det er jo lidt det der med at starte forfra på samfundet. Ja, og det er jo egentlig en meget god måde at tage den derhen, fordi jeg vil være ærlig at sige, jeg røg også lidt ud af det, for jeg synes også lidt, det var det samme. Jeg har også hørt, at den skulle blive bedre, men jeg var også bare der, at nu skulle den virkelig udvikle sig, altså blev nødt til at være en anden morale eller et andet punkt, vi skulle ende, hvis den skulle fortsætte i så mange sæsoner. Og det er jo fedt at høre, at den faktisk har fundet en måde ligesom at sige, nu er det ligesom noget andet, der er formålet. Helt klart, og der er nogle gode karakterudviklinger, og der er altså karakterer, der bevæger sig spændende steder hen, synes jeg. Og jeg synes ikke helt, de falder i samme fælde, hvor de prøver sådan et helt afsnit at sige, prøv at se den her karakter, er han ikke sød? Er han ikke spændende? Nu er han død. Ej, er du ikke ked af det nu? Altså det, jeg kunne mærke til sidst, der kunne den er Game of Thrones-agtige greb, ikke? Præcis, og de gjorde det jo inden da. Og hvor jeg bare havde det sådan, man kunne bare mærke det der med, når de begyndte, nej, hvor han sød ham der lige pludselig, man tænkte bare, jeg har ingen følelser for ham. Jeg har ingen følelser for ham, jeg føler ingenting, fordi jeg kunne mærke, at jeg prøvede at beskytte mig selv hele tiden, for jeg var blevet narret så mange gange, at jeg kunne ikke involvere mig endnu en gang med en, der bare ville blive reddet i småstykker. Det de holdt op med, og det er virkelig, virkelig fedt at klæde det. Om den her serie nogensinde stopper, og der er også snak om, at de vil lave 3 film, er meget interessant. Jesus. 3 film, okay. 3 film, en trilogi, som giver mening, hvis man har stillet løsning for. Ja, okay, trilogi, ja. Ja, jeg kender det godt. Det er ligesom rigtig sær. Nå ja, det er rigtigt. Men ikke Harry Potter, fordi der er mere end 3, ikke? Ja, i starten var det jo en trilogi, indtil de lavede nummer 4. Ja, okay. Hej. Godt, så er jeg med, så er jeg med. Og så, men så meget klogere, så har vi simpelthen ikke mere til. Nej. Og nu ved I også derude, hvad en trilogi rent faktisk er. Så således. Altså, nu er vi også public service faktisk. Det er så smart. Ja. Vi er stadig public service midler nu. Ja, vi vender tilbage på et eller andet tidspunkt med noget nyt på streaming tjeneste fronten. Og ellers synes vi, der er rigtig, kan gå i gang med derude. Og så pas på hinanden. Og hold jer nu indenfor for pokker. Ja. Hold jer nu indenfor. Ej, det er ikke så svært. Ej, det er faktisk rart. Jeg så en gruppe af 6 mennesker derude handle ind sammen i dag. Det bliver man træt af. Fuck. Ja. Man skal virkelig passe på, når man ikke skal være for politiagtig, fordi jeg har lyst til at være efter folk hele tiden. Men har det sådan, woo, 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 woo. Ja, ja. Hey, woo. Der er det over. Afstand. Mere afstand. Ja. Ej, vi holder os inden døre, så andre slipper for at høre vores civilpoliti. Og så have det godt, som siger igen. Ja. Gør det. Vi ses. Hej. Hej.